I Thailand er 38 mennesker dræbt i et angreb på en børnehave. Ifølge Thailands politi gik en tidligere politibetjent til angreb med både skydevåben og kniv og dræbte 23 børn og en række voksne. Under masseskyderiet slog gerningsmanden også sin kone og sit barn ihjel, før han tog sit eget liv.